Jeg har fået til opgave at differentiere funktionen fx lige med x op i n, hvor jeg selv får lov til at vælge, hvad værdi eksponenten skal have mellem 3 og 10. Her i det tilfælde har jeg så sat eksponenten til at være 4. I trin 1 skal jeg finde delta y, altså den værdi y har ændret sig med fra det ene punkt til det andet. Og jeg har her koordinaterne x0, fx0 og x0 plus h, fx0 plus h. Okay, så jeg sætter min y2-værdi ind og trækker min y1-værdi fra, som set her. Og her får jeg så denne værdi. I næste trin, der skal jeg finde sekantens hældning, og det gør jeg ved at dividere med delta x. Og da delta x det er x0 plus h minus x0, så er delta x lige med h. Jeg dividerer således med h på alle led. Og her får jeg så værdien her. I sidste trin, der skal jeg lade h gå mod 0 for at finde tangentens hældning. Her står der 0 i tredje, så det giver 0, og det samme gør det her og det her. Jeg ender så til sidst med det her led, 4x op i tredje, og det er så tangentens hældning.